Forlader Mbappé PSG, eller er det bare rygter? Rygter fylder sindssygt meget i fodbold. Du kan læse om spillere, der vil forlade deres klubber, eller om spillere, der er utilfredse med deres trænere, fordi de ikke får nok spilletid. Men nogle gange, så passer de her rygter ikke. Så hvorfor fylder de så meget i fodbold, og hvem står egentlig bag dem? Det skal det blandt andet handle om i dag. Kære venner, hvor er det dejligt, I ser med. Velkommen i klubben! Så skal vi til noget af det, jeg elsker allermest ved klubben. Det er nemlig at give en klubben t-shirt væk. Og i lodtrækning den her gang, der er det Mille, Sigurd, Jens, Thor og kongen af dyrene, der kan vinde den. Og til at finde ud af, hvem der skal vinde den her gang, så tænker jeg lige at ringe op til Morten Mønster for at høre, hvilket tal han tænker på. Jeg tænker på tallet 2. Jamen, sådan der. Sigurd, der er simpelthen en klubben t-shirt på vej til dig. Kæmpe stort tillykke med den. Men inden vi skal nørde fodboldrygter og Mbappé, så skal det handle om den fornemmeste pris, en individuel fodboldspiller kan vinde, nemlig Ballon d'Or. Måske så har du set den før. Det er den skinnende guldfodbold. Ballon d'Or betyder den gyldne bold. Den bliver givet hvert år til den fodboldspiller, der har gjort det allerbedst. Scoret flest mål, lavet flest assists eller vundet et hav af store turneringer. I år der blev det Real Madrid-spilleren Karim Benzema, der for første gang kunne hive trofæet med hjem. Han vandt blandt andet over spillerne franske Kylian Mbappé, Robert Lewandowski. Og hos kvinderne der blev det Barcelona-stjernen Alexia Putellas, og hun er den eneste kvinde, der har vundet den 2 gange. Men hvad er historien bag den gyldne bold? Ballon d'Or stammer fra Frankrig, og prisen er næsten 70 år gammel. Den tidligere fodboldspiller Gabriel Harnaud ville nemlig gerne give en årlig pris til den bedste fodboldspiller i Europa. Og den allerførste til at vinde den var Stanley Matthews i 1956, der spillede i den engelske klub Blackpool. Og i 1995, der ændrede Ballon d'Or-reglerne. For nu er det ikke kun europæere, der kunne vinde. Nu der var det spillere fra alle lande og kontinenter. George Weah fra Liberia i Afrika var den første, der vandt, efter reglerne blev lavet om. Nu der er de fleste også enige om at kalde vinderen af Ballon d'Or for verdens bedste fodboldspiller. Og den har da også ret store navne på trofæet. De seneste mange år, der har det så været Ronaldo og Messi, der har måttet slås om guldbolden. Lionel Messi. Fra 2008 til i dag, der har det nærmest kun været de to. Eller i 2018, der kom Luka Modric lige forbi og snuppede den en enkelt gang. Nu der skal vi lige have en hurtig quiz, for hvem har egentlig flest Ballon d'Ors? Er det Ronaldo, eller er det Messi? Lad os se det rigtige svar. Det er argentineren Messi, der fører. Han har nemlig vundet den hele 7 gange, mens Ronaldo har vundet den 5. Men Ballon d'Or bliver også kritiseret, for flere mener, at det kun er de skarpe angribere, der kan vinde den. Vi skal nemlig helt tilbage til år 2006, før vi kan finde en forsvarsspiller, nemlig italienske Fabio Cannavaro. Og det er kun sket én gang, at en målmand har vundet. Det gjorde russiske Lev Yashin tilbage i 1963. Nok om Ballon d'Or. Nu der skal vi have styr på Mbappé. Mbappé er den lynhurtige angriber fra PSG. Ham med kongelønnen over dem alle. Han er nemlig den bedst betalte fodboldspiller i verden lige nu. Og nu er der så rygter, der siger, at Mbappé vil forlade klubben. For på Twitter der skrev Fabrizio Romano, der er kendt for at vide rigtig meget om fodbold, at den 23-årige angriber angiveligt skulle have sagt, at han ikke var glad for at være i PSG. Han skulle have været utilfreds med klubbens køb og salg af spillere. Og så er han vist heller ikke så glad for sin brasilianske medspiller Neymar. Mbappés fremtid blev nu diskuteret i virkelig mange medier. Og det fik PSG's træner til at blive ret sur på en masse journalister. For alle de spørgsmål, han fik, handlede ikke om fodbold, kun om Mbappés fremtid. Men hvem er ham manden, som er god til at starte de her rygter? For det er langt fra første gang, at han dukker op. Hvis du søger på Google efter en transferjournalist, altså en, der har styr på, hvilke spillere klubberne køber, så er det italienske Fabrizio Romano, der popper frem. Mere end 12 millioner følger med i hans opdateringer på Twitter for de seneste nyheder og rygter i fodboldverdenen. Han er enormt god til at starte rygter, som flere medier de så skriver om, for han ved nemlig tit lang tid før andre, når en fodboldspiller bliver købt og solgt. Men hvorfor er der så mange rygter i fodbold? Nogle gange så går det absurd hurtigt i fodbold. Spillere de kan være lige ved at skrive under på en kontrakt. Og før kontrakten skal skrives under, så kan en klub måske tilbyde endnu flere penge. Og så kan aftalen gå i vasken. Det var højst sandsynligt det, der skete, da Mbappé overvejede at skifte til den spanske klub Real Madrid. Her der kunne PSG tilbyde en ordentlig røvfuld moneters. Og så handler det også om, at fodboldelskere de er vilde med rygter og gætterier. Fabrizio Romano mener, at folk de er langt mere interesserede i at finde ud af, hvor spillerne skal hen, end i noget andet. Og de her latterligt mange penge, som fodboldspillere nu koster og tjener, vækker en større interesse for handel med fodboldspillere. Derfor elsker folk at gætte med, inden en handel den bliver afsluttet. Og hvad så med Mbappé? Skal han væk fra den franske storklub, eller er det bare rygter?
Kylian Mbappé har nu været ude at sige til flere, at han ikke vil væk fra PSG. Rygterne om hans skifte til januar passer simpelthen ikke. Det fortæller stjernen selv. Jeg forstod ikke de oplysninger, der kom ud. Jeg er meget tilfreds her i PSG. Det bliver spændende at se, om rygterne de får ret, og om Mbappé forlader PSG. Men hvis du kunne vælge en klub, som Mbappé han skulle spille i, så skriv det ned i kommentarfeltet, og så er du med i lodtrækningen om at vinde en klubben-t-shirt. Kære venner, tusind tak fordi I så med. Like lige den her video, hvis du kunne lide den, og så må I have en fantastisk afslutning på efterårsferien. Vi ses!